Så i denne her video fortsætter vi med vores arbejde omkring redoxreaktioner, og vi skal se på spændingsrækken. Så vi har tidligere set, at når et metal og et ikke-metal reagerer, så er det ikke-metal, der vil optage elektroner, fordi det er det mest elektronegative stof, mens metal det vil afgive elektroner og derved blive oxideret. Hvis det er to metaller, der reagerer med hinanden, så er det, der er afgørende for, hvilket stof, der oxideres og reduceres, det er deres evne, deres villighed til at afgive elektroner til det andet grundstof. Så lad os se på et eksempel. Hvis jeg har et stykke zink, og jeg har et stykke kobber, og lægger dem ved siden af hinanden, så de rører, så kan vi se, at zink, et metal fra overgangsmetallerne, det vil gerne afgive elektroner, f.eks. til kobberstykket. Men kobberstykket, det har allerede alle de elektroner, det har lyst til at have, så derfor så er det ikke interesseret i at optage nogle elektroner, og derfor så finder der ikke nogen reaktion sted. Zink kan ikke afgive elektroner, hvis der ikke er nogen til at optage dem eller til at modtage dem, og kobber er ikke interesseret i at modtage elektroner. Det samme gør sig selvfølgelig gældende den anden vej. Kobber vil gerne afgive nogle elektroner, men zink er ikke interesseret i at have dem, så derfor så sker der ikke nogen reaktion. Hvis jeg derimod kommer mit zinkstykke ned i en opløsning af kobber, for eksempel fra kobbersulfat, jamen så har vi nu lige pludselig en situation, hvor kobberet egentlig godt kan optage nogle elektroner fra zinkstykket. Zink vil gerne afgive to elektroner, som kobber så kan optage, og på den måde så får vi dannet nogle zink-2-ioner og fast kobber. Den her reaktion, den kan vi opdele i to dele. Vi kan dele den op som, at zink afgiver to elektroner og danner zink-2-ioner. En afgivelse af elektroner, det er en oxidation. Og den anden del, det er, at kobber optager to elektroner og bliver til fast kobber, og det er så en reduktion. Det er spændingsrækken, der fortæller eller beskriver, hvor villige metaller er til at afgive deres elektroner. Jo mere reaktionsvillige det er, desto mere vil de gerne afgive deres elektroner, altså blive oxideret. Som vi så før, så kan de ikke afgive elektroner til andet fast metal, men de kan godt afgive deres elektroner til ioner af metaller. Og i det her tilfælde, så kan de kun afgive de her elektroner til ioner af et metal, der er mere ædelt end det selv. Og det er det, vi ser her. Kalium er det mest reaktionsvillige, og guld er det mest ædle, mindst reaktionsvillige. Og det er det, jeg har skrevet her. Jo mere ædelt et metal er, jo mere gerne vil det optage elektroner, hvis det er på ionformen. Metaller kan ikke danne negative ioner, og metaller på grundstofformen kan ikke reduceres yderligere. Lad os prøve at se på et eksempel. Så hvis jeg nu i stedet for at smide mit zinkstykke ned i en opløsning af kobber, som vi havde på det sidste billede, så tog jeg smidt et kobberstykke ned i en opløsning af zinkioner. Så skal vi så afgøre, om der vil ske en overførelse af kobber, undskyld, af elektroner fra kobberstykket til zinkopløsningen, til zinkionerne. Det kan vi se på spændingsrækken for at afgøre. Så kobber, det er mere ædelt end zink er, derfor så vil kobber ikke afgive elektroner til zinkionerne. Zink er mindre ædelt end kobber, derfor så vil zink gerne afgive elektroner til kobberioner. Det var det, vi så på sidste billede. Så her der vil altså ikke ske nogen reaktion. Hvis vi nu tog og smed vores kobberstykke ned i en opløsning af sølvioner i stedet for, så kan vi se, at sølv det er mere ædelt end kobber, og derfor så kan kobber godt afgive elektroner til det mere ædle sølv. I det her skema, der kan vi se, hvordan reaktionerne de vil se ud, halvreaktionerne. Så kobberstykket, det vil afgive to elektroner og danne kobber 2-ioner, mens sølvionerne de vil optage en elektron og danne fast sølv. Så vi kan skrive de to halvreaktioner op. Kobberstykket det vil afgive to elektroner i en oxidation, mens sølv vil optage en elektron og blive til fast sølv i en reduktionsreaktion. Så det er det, vi har her. Kobber afgiver en elektron til sølvionen,
og derved så bliver der dannet fast sølv og kobber to ioner. Men da kobber vil afgive to elektroner, så skal vi have to gange reduktionsreaktioner. Derfor så skal vi bruge to sølvioner og få dannet to gange fast sølv.